Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse ved min kanal. Velkommen til. I dag skal vi kigge på et spejl. Det er dog ikke troldespejlet. Nej, det var ikke sjovt. Og så er det altid godt at starte ud med et det har lagt mærke til mange andre danskere, de gør, så det vil jeg også gøre. Jeg viste jer på et tidspunkt det her spejl her. Yes. Og det havde jeg tænkt mig, at vi kigger nærmere på i dag. Det vil sige så, nu har vi set det, ikke? Så kan vi gå videre. Nej. Jeg har faktisk planer om, at den her er den, vi skal kigge på i dag. Så jeg har taget min tape med herind. Og så har jeg tænkt mig, at vi skal lægge de her striber. Jeg har nogle grønne pletter her rundt, som jeg engang målte op, så jeg har snydt lidt hjemmefra, som man siger i tv-køkkenet. Og det vil jeg så prøve at se, om vi kan udnytte nu her. Og jeg tænkte en tanke på et tidspunkt, men det ved jeg ikke, om det er sådan en vanvittig god idé. Men hvis vi nu har en grøn plet der og en grøn plet der. Sådan er. Og en grøn plet. Wow! Grøn plet der, en grøn plet der. Nej, det er helt der. Der og der. Og så har vi en herop. Der, der. Grunden til, at jeg lægger den lidt ud over kanten, det er simpelthen fordi, at jeg havde planer om, at vi skulle bukke kanterne rundt, ikke? Godt. Så den næste stribe, den vil jeg så... ja. Hvad vil jeg egentlig der? Så langt har jeg ikke tænkt. Jeg skulle bare have haft noget måleapparat med herinde. Men vi tager simpelthen bare sådan et stykke her, og så sætter vi det. Så tager jeg sådan et stykke og sætter der. Det har ingen betydning, for det skal ikke bruges til de sider, der skal ikke bruges til noget. Så den bruger vi bare til at lige at lægge op til her. Brut, og så brut, sådan der. Så jeg vil sådan set genbruge stykkerne formentlig. Og jeg har simpelthen lige mit hoved ind over der, hvor du skal kigge. Det var ikke så heldigt. Det er typisk mig. Det er det der med det der ovenkamera der, man tænker ikke rigtig over, at det er til stede, fordi det sidder over en, ikke? Men I kan simpelthen se jer selv derop, det er så hyggeligt. Så vil jeg slå den bue. Det så bare sådan her ud heroverfra. Sådan der, sådan der. Sådan der, sådan der. Det går da okay fornuftigt derude her, synes jeg. Det gik ikke lige okay nok. Hvis du lige sidder lidt med det, så vil det være rigtig fint. Tak. Det her, det er kun en tanke, jeg har gjort. Det er ikke ens betydning med, at jeg har helt styr på det. Nu har jeg prøvet med gaffeltape, og det så bare forfærdeligt ud. Fordi der var de der flossede kanter på. Så jeg tænker, at det her, det er lige linjer. Det må være det, vi skal bruge.
flyt, Brian, flyt. Sådan der. Så den sidste strip, den lægger jeg simpelthen af, fordi jeg kan nok ikke få lagt den... Nej. Det hjælper ikke noget at få lagt noget mere på der. Så er det bare at få samlet den op fra bordet, hvis man kan det. Nu har jeg jo tapet den godt fast hele vejen rundt, jo. Men jeg vil våge påstå, at det skulle kunne lade sig gøre sådan her, uden at knække spejlet også. Jepper. Så rundt med dem der. Rundt med dem der. Det er lidt lige meget med kanterne og alt det her. Det skal vi ikke bruge til noget. Det vi skal bruge til noget, det er sådan set selve glasfladen med, uden tape. Fordi det den gerne skal gøre, det er at give et genskær. Som om at det var en rude med patienter for. Og så kan man selv bestemme, hvor ruden skal ligge hen. På væggen. Og man kan eventuelt også tage og putte en farve på. Som i genskæret. Sådan så det giver et spil også. Nu kan jeg jo godt lide det her med farver. Jeg synes, det er lidt lys i det hele taget. Lys i det hele taget. Synes jeg er spændende. Men det var sådan set det, jeg bare vil vise jer, hvordan man gjorde det. Nu har jeg snakket om det i en video før. Så måtte jeg nok hellere gøre noget ved det. Så ender det med at simpelthen se sådan her ud. Det er jo ikke helt dårligt. Det er meget godt udkom af det. Så spørgsmålet er bare, hvordan den ser ud, når man kører den på en væg. Så kan man altid lige justere den til her om bagpå, ikke? Sådan, for den til at se lidt godt ud og sådan noget. Det kan man gøre med gaffeltape for eksempel, så holder det i hvert fald helt sikkert på plads. Og så laver jeg lige en demo-model her til slut, hvor jeg smider den op på en væg og lyser på den. Så tænker jeg, at det var sådan set det, jeg ville med det spejl. Sådan her. Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Det gør fluen der i hvert fald.